Ja, det er så her, jeg arbejder. Ja, og her har vi Anna. Ja, hun hjælper så lidt med papirarbejde og arkivering og den slags. Hun er den heldige vinder af den mest søgte praktikplads her på Herrens station. Det er også rigtigt, Anna. Ja, I skal lige se herovre. Det her, det er det sted, hvor der er rigtig mange kriminelle, der sidder og svedt. Oh ja, så lige herovre, der er også det her. Det er så arkivet med alle de filer over alle de forbrydelser, der er sket her i Herrensted. Ja, det er jo egentlig fortroligt det her, men jeg tror godt lige, jeg kan lave et undtagelse for jer. Det her, det er filerne over alle de trafikrelaterede hændelser. Altså sådan noget som uheld og fartbøder og den slags. Ja, som vi kan se, så er der rigtig mange mennesker her i Herrensted, der godt kunne lære lidt mere om trafiksikkerhed. Ja, jeg forstår simpelthen ikke, at kommunen vil lukke stationen ned. Jamen, jeg har rigtig meget at se til her i Herrensted. Jeg elsker byen, men den har sine problemer. Ja, der er for eksempel rigtig mange fartbøller. Altså folk, der kører sådan lige lidt for hurtigt. Men jeg skal nok fange dem. Ja, det vil sige, at der er faktisk stadigvæk en, jeg ikke helt har fanget endnu. En ung fartbølle. Men det er bare et spørgsmål om, at jeg skal have flere bevismaterialer. Altså, ja, jeg forstår simpelthen ikke, hvorfor at kommunen vil lukke stationen ned. Ja, det er jo lidt op nu, at de har brug for sådan en som mig til at passe på stedet her. Så det forstår jeg simpelthen. Det kan selvfølgelig også godt være, at det er fordi, at jeg gør mit arbejde lidt for godt. Ja, det ved jeg faktisk ikke, man kan. Ja, Herrensted politistation, det er Viggo Sørensen. Ja. Okay. Ej, det var da skrækkeligt. Ja, nej, ja, ved du hvad? Jeg kommer med det samme. Jamen, du bliver bare, hvor du er. Ja. Nu kan I få lov til at se lidt action. Dag. Dag. Hvor er det, at forbrydelsen har fundet sted? Jamen, jeg skal bare have hjælp til at udfylde forsikringspapirerne. Ja, vi skal lige trække lidt væk. Ja, det er lige nøjagtigt sådan nogle forbrydelser som dem her, jeg taler om, når jeg siger, at min politistation, den er bare fuldstændig nødvendig for en by som Herrensted. Ja, det er bare endnu en grund til at bevare stationen, efter min mening. Ja, nu har jeg så været ude og indsamle alt det materiale, jeg kunne fra gerningsstedet. Og jeg har også sendt et skår til en keramiker, så han lige måske kunne sige noget om dødsårsagen. Jeg kunne nemlig godt have mistanke om, at der er tale om et mord. Altså et overlagt mord. Ja, og Anna, hun har været ude og snakke lidt med alle de mennesker, der bor ude omkring Gertrud. Og ja, så er jeg så i gang med at lave en liste over samtlige mistænkte. Ja, så må vi jo håbe, at kameraen de kan opfange noget. Ja, ellers så må vi jo bare håbe på, at DNA-laboratoriet i København de kan sige lidt om, hvem det er, der har gerningsmanden på baggrund af det materiale, vi har sendt dem. Jeg skal skrive navne og adresser og mulige motiver ned på alle, der bor i byen. Det er 3.000 mennesker. Jamen, hvorfor søgte du så om stilling? Det er mit drømmejob. Min ekskæreste, han arbejder i Rema, så det er ligesom lidt udelukket. Jeg har fundet noget i haven, som ja, måske er det bare et muldvarpeskud, men det kunne også godt være en ledetråd. Prøv lige at følge med. Så. Prøv at se. Lige der.
hele taget, du laver? Jamen, jeg har fundet et spor, som måske kan vise os, hvem det er, der har gjort det. Nej, du er da ved at ødelægge min have. Ja, Gertrud. Jeg ved godt, at du sørger. Og det er en fuldkommen forståelig reaktion. Og hvis du har brug for at læse noget af skylden over på mig, så bare kom med det. Jeg kan sagtens klare det. Jamen, du ødelægger den jo. Nej, det er helt fint. Jeg skal se. Jeg ved virkelig ikke, hvad jeg havde forventet. Altså, jeg tror virkelig, jeg er fat i noget her. Ja, det viste sig så, at det bare var et muldvarpeskud. Men vi har fået brev fra keramikeren. Anna, kan du ikke lige prøve at læse det her op? Kære Herrensted politistation, jeg forstår ikke, hvorfor I bruger jeres tid på... Du kan godt skrive det. Bare spring ned til det næste afsnit. Jeg kan ikke sige, om haven næsten er blevet væltet med vilje eller ej. Jeg er specialiseret i noget helt andet. Der kan I bare se. Det kan ikke bevises, at det er med vilje eller ej. Det kan ikke udelukkes, at det er et mor. Der kan I bare se. Jeg har ret. Jeg har simpelthen ret. Nu kan de fandme ikke lukke os, når de ser det her. Ja, vi har desværre ikke hørt noget fra DNA-laboratoriet endnu. Ja, det er faktisk lidt foruroligende. Og der er heller ikke sket noget nyt på gerningsstedet. Viggo? Ja. Hvad satan? Hey, hvad så? Kan du så? Nej! Hey, kan du så lade være med det der? Hey, er du så? Kan du så? Hey, nu har jeg godt nok aldrig kendt mig ind. Ja, han er død. Hey, kan du komme tilbage? Kan du så lige? Hvor deler han det også? Stop nu der, kan du lige? Hvad for helvede? Ja, Gertrud, hun ville jo ikke indgive en anmeldelse, så... Ja, hvilket jeg som professionel må sige, det bryder mig overhovedet ikke om. Ja, sådan nogle forbrydere må ikke have lov til at gå fri. Men ja, der er ikke noget, jeg kan gøre ved det. Jeg skal opretholde loven, selvom også jeg i det her tilfælde ikke er enig med den. Men ja, hvis man ikke vil indgive en anmeldelse, så har man også ret til det. Kommunen har så valgt at lukke stationen. De har åbenbart fået en del klager. Ja, det kan jeg så slet ikke forstå. Men det er så ikke længere mit ansvar at holde byen sikker. Ja, hvad der så skal ske med byen, det er godt at vide. Ved du så, hvad du skal til at lave nu? Ja, jeg skal faktisk til at være gartner. Ja, alt det her arbejde ude i byens haver, det har alligevel sat noget gang i mig. Så det glæder jeg mig til.